I den her video skal I se den her Knaus Platinum Selection 700 LF. Det er måske en af de fedeste camper indvendigt, og den kører ekstremt godt. Vi kommer ud og kører i den, og vi kommer til at se den. Den er virkelig fed. Lige lidt omkring målene. Bilen den hedder 700 på Knaus. Der skal man lægge cirka 50 cm til for at få den reelle længde. Den er 7,47 meter lang, og den er 2,20 meter bred, så den er forholdsvis smal. Og så har den jo så en total vægt på 3500 kg, den her. Man kan få den op på den anden side af 4 ton, hvis man vil det og har kørekortet til det. Men 3500 kg totalt, det betyder, at man kan køre den på lille kørekort. Ikke med en masse frivægt, men det kan lade sig gøre. Og den er jo top udstyret fra fabrikken af. Den er med markise og forskellige udstyr. Det kommer vi nærmere ind på. Og vi har også lavet det, der kalder Anton Edition, hvor vi har stoppet en masse spændende udstyr på den. Lige inden vi skal ud og køre, må jeg heller lige fortælle lidt omkring bilen. Det er en VW Crafter, altså med 177 heste. Og det, der er fedt, det er jo, når man starter motoren. Man kan høre, hvordan den spinner. Der findes mange andre varebiler. Det her, det synes jeg personligt, er nok en af de bedste af dem rent motormæssigt. Og så har den jo den her luftundervogn, som den kommer med. Så den er altså også bare super lækkert, når man ligger og kører i bykørsel og kører over humpler og alt muligt. Den er helt stille. Så ja, wow, hvor en bil. Det fede, når man kommer ind i den her VW Crafter, jamen så kan man mærke og se, at det er en ny varebil. Altså den er meget mere personbilagtig end de fleste andre varebiler, jeg har set. Jeg synes, det er den lækreste. Og det, der er lækkert ved det, det er for eksempel, vi kan starte med sæderne. Sæderne, de kan justeres op og ned her, så man får en rigtig god støtte, når man kører. Det findes også med andre, men så kommer den med elektrisk justerbar lændestøtte. Det vil sige, at jeg kan køre lænden op og ned og trykke ud og tilbage. Så når man sidder her, så kommer man til at sidde godt, også hvis man skal køre langture. Og det gør man jo i en camper, så sæderne er altså bare ikke uvæsentlige. Og rigtig god støtte i siderne, det kan jeg også rigtig godt lide. Så er der rattet. Det er jo også en af de ting, der er forskel på. De fleste camper, hvis du får en Fiat, Peugeot, en Citroën, jamen så kan du gøre det, at så kan du løse den her, hvis det er en af de andre. Så kan du køre op og ned, men du kan ikke andet. Når det er VW Crafter, så kan du gøre det, at du kan både køre den langt frem og tilbage. Og det er jo ikke nok med, at den kører langt frem, den kører virkelig langt frem og tilbage. Og jeg har for eksempel meget, meget lange arme i forhold til de fleste. For mig der er det rigtig træls, at jeg skal sidde sådan her. Jeg kan rigtig godt lide, at jeg kan få den kørt helt tilbage sådan her. Jeg kan sidde med min strakte arme, når jeg kører. Og jeg kan lige finde sådan her. Nu har jeg en super kørestilling. Men køreoplevelsen, det er altså noget af det fedeste i sådan en VW Crafter. Jeg synes, vi skal ud og prøve at køre en tur i den. Det første, man opdager, når man er ude og køre i den, det er, at den er meget stille. Der er ikke, jeg siger ikke, at der ingen støj er, men det er tæt på ingen støj bagud, og det synes jeg er fedt. Og man sidder højt, og det her store vindue, for den har nok det største vindue, jeg har set i en delintegreret autocamper. Man får lidt den her fornemmelse af, at man sidder i en helintegreret. Det er helt vildt med. Og så er det igen sædekomforten, den er bare rigtig, rigtig lækker. Komfort, det er jo mange ting, men noget af det, der er tænkt på i den her varebil i forhold til mange andre, det er, at der er lavet en masse aflægningsplads. Det vil sige, at du har mulighed for at have din sodavand eller din vand til at stå her. Du har mulighed for at have en kaffekop til at stå her. Og masser til mønter og til forskellige ting hele vejen rundt. Det er egentlig også rigtig lækkert, når man ligger og kører. Så er der navigationssystemet. Det er det, hvis du køber en pænt ny Passat, jamen så er det det samme, som der sidder i den. Det er både med Apple CarPlay og Android Auto, og med fuld navigation. Altså det her, det er ligesom når man kommer tilbage i sin Golf eller i sin Passat. Altså det er sindssygt fedt, og måske også det bedste af det, der er på markedet. Nu kører jeg jo på lidt små landeveje, og det der igen, det er det her undervognen. Altså den er blød og lækker, og der er ikke noget, der bumler, når jeg kører over nogle hump. Det synes jeg er rigtig lækkert. Men hvis jeg nu kommer på motorvej, så er det ikke så lækkert med en blød undervogn, fordi så vil den jo lige pludselig føles, skal man sige, ukontrollerbar. Og det er jo så der, luftundervognen kommer ind i billedet, fordi der kan jeg simpelthen pumpe luftundervognen hårdt op. Hvis jeg trykker de her op af, jamen så kan jeg lave undervognen stenhård. Og på den måde, så får man meget mere stabil kørsel, for eksempel på motorvej, eller hvis det blæser meget. Bakkamera, det er også standard på den, og sammen med skærmen og det her gode bakkamera, jamen som I kan se her, det er virkelig skarpt.
Og det er jo noget af det, der er lækkert, når man skal navigere rundt med bilen. Det er ikke helt dårligt. Det var fedt at være ude at køre. Hvis der var noget, vi skulle have gjort i den her test, så var det ude at køre motorvej, for I kunne ligesom høre, hvor godt den kører. Og de her 177 heste, det gør altså bare en forskel, fordi den har rigtig meget kraft og rigtig meget power. Nu synes jeg, vi lige kører ind, og så prøver vi at rende rundt om den udvendige og se nogle af detaljerne. Her udvendigt, der kan vi da i hvert fald lige starte med udseendet. Jeg synes, deres Platinum Selection modeller er rigtig flotte med de grå sider og den grå bil. Passer rigtig godt til VW'en, synes jeg. Altså, der er et eller andet med Knaus og VW. Det passer rigtig godt sammen. De har sådan lidt den samme klang, synes jeg i hvert fald. Det kommer standard med 17 tommer alufælge. Det er sommerdæk. Der er nogen, der er til vinterdæk. Der er nogen til sommer og vinter. Det vil jeg ikke komme ind på her. Men det er nogle rigtig flotte fælge, der er på den. Førerhuset er forholdsvis stort, og det er også det, der giver den masse plads ind i førerhuset. Det er der, hvor man får den her fornemmelse, når man sidder ved siden af hinanden, at man kører i en helt integreret camper. Det er noget af det, jeg synes, der er lækkert. Der er meget bredt imellem stolene, når man går ind og ud. Vi har fået den hjem i det, jeg kalder Anthony Edition. Det er ikke så mange krydser. Nu sagde jeg, at der er masser af krydser, fordi den har så meget standard. Så mange af de ting, jeg egentlig gerne vil have på den, det er der allerede, når man køber den i den her Platinum Selection model. Men en af de ting, der ikke er standard, det er de her Zeiss S7-vinduer. Altså, det passer bare mega flot til den måde, det ligger ind på bilen. Altså, der er ikke mange, hvor vi er oppe i den her prisklasse. Den her bil, den ligger lige under 1 million med det her udstyr, der ligger nu her. Og der tænker jeg, der vil jeg ikke mangle de her vinduer. De ligger omkring, jeg tror det er 6-7.000 ekstra, det koster at få dem. Døren, det kan I næsten se her, den er ekstremt bred. Og det er jo noget af det, der er fedt, når man kommer ind og ud, fordi man let kan komme ind og ud. Og den er med det, der hedder centrallås. Altså det er den allerfineste dør inden for Knaus, det hedder en premiumdør. Og det man får, når man får en premiumdør, det er, når man åbner op her, sådan, så man kan låse og låse op her, så kan I se, så kommer det her coming home light, hvor man kan se, at nu er den åben, og så er der centrallås i den. Og vi åbner op her. Bilen er på det, der hedder højt chassis, det vil sige, at bunden den ligger oven på akslen. Og det, der er, skal vi sige, fordelen ved det, jamen det er, at du får et rigtig lækker opholdsrum derinde, eller opholdsområde derinde, fordi gulvet det er helt plan. Ulempen, hvis man skulle sige det, det er jo, at der er et højere indstigning. I kan godt se her, hvis man ikke har noget trin på, det vil ikke fungere. Så man skal selvfølgelig have den med trin. Og når det kører ud nu her, så synes jeg, at det fungerer fint med at komme ind og ud. Og især fordi, skal vi sige, døren er så bred. Og der er også håndtag, hvis man tænker, at jeg skal lige have noget at have fat i. Der er et fint håndtag til at tage fat i her. Længere hen, så har vi garagen. Og nu får jeg til at lyde som en kæmpe garage. Det er det ikke. Den er ikke så stor. Og det er jo fordi, der er der hvor de har lagt alt fokus, det er indvendige opholdsafdelingen. Og det er der, hvor den, jeg synes næsten slår mere eller mindre de fleste autocamper, jeg har set, i forhold til, hvor stor camperen er. Men når du åbner her, altså det er jo ikke sådan, at der ikke er plads. Altså, du kan sagtens have foldecykler, du kan sagtens have bord, du kan sagtens have stole herinde. Men det er jo ikke sådan, at du kan køre 2 store cykler herinde og have til at stå herinde. Det kan man ikke. Der er masser af plads herinde også. Og der kan man komme til inden fra sengen af, hvor man vipper sengen op, og så kan man også have tingene derinde. Og så har den så gjort det, at som I kan se hernede, så er det simpelthen gennemgående herovre, og der er en serviceklap over på den anden side. Det går vi lige over og kigger, hvor man også kan have sine ting. Her er toilettet, her er brusebunden. Men i stedet for at bare lade det være spildplads, det er der, hvor jeg synes, det er fedt, at de har lavet den her klap. Og det betyder, at man for eksempel, hvis man gerne vil have ski herinde, eller fiskestænger, jamen så kan de komme ind den her vej, og her kan man for eksempel lægge kabel. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt på den her måde. Og inden er der også surringskrog, altså hvis man skal bunde noget fast, det er også noget, man tit skal købe ekstra til. Det er også med, så man kan spænde tingene fast. Her har vi gaskassen, altså her, hvor vi har gasflaskerne, og der er plads til 2. Og de står helt forkert, fordi sådan nogle gasflasker, de skal ikke stå foran eller bag ved hinanden. Men det har de altså lavet rigtig smart, fordi prøv at se vores system her. Man trykker lige op her, og så kan man slide gasflaskerne ud, og her kan stå 2 10 kilos flasker. Og hvis man havde brug for en påfyldningsflaske eller noget, jamen så kunne man jo godt lade for eksempel den bagerste flaske være en påfyldningsflaske, og så have den her, man skifter. Altså en af dem her, hvor man får en stus og fylder på. Men det er kun, hvis man ligger og kører sydpå i lang tid, fordi altså, den er rigtig godt isoleret, så 2 flasker, det holder rigtig lang tid. Og så kommer vi til Knaus', ja, det jeg elsker ved Knaus. Altså deres klapper, altså måden de lukker på, det er fedt. Det er jo ikke det, jeg lige tænkte på. Men det er det her med, at de samler det hele. Altså vandtank, aftømning af spildevandstank, det hele er her. Der ligger en 100 liters vandtank her. Og spildevandstanken, når man skal tømme den, jamen så åbner man bare her, så render de direkte ud. Når man skal tømme varmvandsbeholder, jamen så trykker man lige på en knap her, og så render det ud. Og skal man have et vandfilter på, som er standard på den, hvis man er til det, jamen så klikker man det på herinde, og så er der også vandfilter.
Nu når vi lige snakker kvalitet, altså lårene var jo lækre, og prøv at se her med aluminiumskanter. Den her liste, der ligger hen, den er også i aluminium. Men noget, der er meget specielt, synes jeg, det er for eksempel de her skørter. Det er altså ikke ret mange, der laver dem i aluminium. Det er altså også aluminium, det her. Og det gør bare, når man mærker på det, det er rigtig lækkert. Og nu sagde jeg jo, at bilen den var komplet. Der er batteri, der er markise på som standard. Og myggenet-dør, for eksempel også her i døren, det er også standard. Og så har de lavet den her regnskinne, altså fortilslampe. Der sidder en lille lyssensor i, så når man kommer hen til camperen om aftenen, så tænder lyset automatisk. Og hvis man tænker, jeg vil egentlig bare lige overstyre det for at få noget lys ud af markisen, så tænder man også bare. Hvis man drømmer om i sin camper at få det ligesom hjemme i stuen, jamen så er det her nok noget af det tætteste på, i hvert fald når vi snakker en camper på under 7,5 meter. Altså der er ekstremt meget plads her i opholdsafdelingen. Mange gange så behøver man slet ikke at vende stolene rundt, ligesom jeg har gjort her. Det er klart, det er selvfølgelig fedt, hvis man siger, jeg vil gerne sidde her nu og smide benene op. Det kan man gøre begge to og sidde og slappe af. Men det, jeg tror mange gange, der vil ske, det er, at man vil simpelthen ende i sidegruppen her, og det skal jeg vise jer hvorfor. Så sidder jeg her i loungen, hvis man kan sige det på den måde. Altså, der er en rigtig lækker sidegruppe. Prøv at se, hvor højt ryggen går op. Og jeg sidder her, hvor det er sådan et kantet rundstykke her, som man kan sidde og slappe af. Jeg kan sidde og kigge ud af forruden og se og kigge af vinduet her. Det store vindue i døren, altså det er virkelig et fedt sted. Og hvis jeg tænker, jeg kunne egentlig godt tænke mig at smide benene op og sidde og slappe af, jamen så kan jeg bare gøre sådan her, og så smide benene op på den her måde. Og så er der noget derovre, som er rigtig lækkert. Herover kan man jo også sidde og slappe af, men jeg tænker, at det kommer til at ske over i den anden sofa. Men prøv lige at se her. Vi har gardinen her. Nu sagde jeg, at man kunne sidde og kigge ud. Der har Knaus faktisk et rigtig fint gardin. Man kan trække op på den her måde, og så folder gardinen op, og så har man lige sådan en her lille plastik en, man kører op. Bum, sådan, og så holder gardinen sig op. Og så har man, så man fint kan kigge herud. Og ja, der er ikke noget vindue her, og det er der her. Men det man kan gøre, og det er altså bare rigtig fedt, det er, at man kan simpelthen tage på den her måde, og så kommer tv'et elektrisk op. Det her, det er da fedt. Altså, nu kan man sidde over i sofaen og sidde og se tv, og når man ikke gider at have tv, jamen så kører det bare ned igen. Det her tv, det er ikke standard, det er et, jeg bare lige har sat på, og tv'et kan også køre nummeret højere op, hvis man vil have det til. Jeg kan se, at ligesom det er lige nu her, der stikker det ned under hønderne, men det kører man bare længere op. Heroppe bagved, når man ikke har tv'et op, så er der jo en vindueskarm, og der kan man altså også lige sætte nogle ting. Altså sidder man og drikker en kop kaffe eller en sodavand eller noget til, så kan man godt sætte det af herovre. Og for at udnytte al pladsen, så er der også et lille rum hernede, hvor man kan have lidt forskellige ting, nogle bøger og forskellige ting hernede. Jamen der er så mange detaljer. Nu sagde jeg, at man behøver ikke at vende sæderne rundt, men hvis man for eksempel vil sidde og se tv, jamen så ender jeg helt sikkert, jeg tror, at det vil mig, der kommer til at ende her, og så få den her stol, fordi man sidder jo mega godt i sæderne, fordi de er så gode, de her sæder. Og prøv at forestille jer at sidde sig sådan her, sætte sig sådan her, og så prøve at smide benene op igen, og skal sidde og slappe af, og så ens kone eller mand sidder over modsat, jamen, og hvis man tænker, bror, det skal lige lidt tættere på, jamen, så kører vi lige over her, så kan man ellers sidde med sin lille snack her. Det er altid en stor diskussion inden for autocamperverdenen, om man skal have den her face-to-face sidegruppe, altså hvor du har to langsgående sæder over for hinanden, for de har en klar fordel. For eksempel, hvis man holder ind og vender sæderne rundt, altså når jeg vender dem rundt på den her måde, så siger jeg, det gider jeg simpelthen ikke at bruge, og have sæderne til at vende rundt, når jeg holder ind. Nu er det ikke, fordi det er særligt besværligt her, men og så man gerne vil sidde og snakke og spise, fordi I kan prøve at se her, så gør vi lige sådan her. Så vender jeg lige rundt her, hvis jeg er så langt nok. Det var jeg. Sådan. Nu kan jeg egentlig sidde og spise, hvor vi sidder over for hinanden. Men ikke nok med det. Der er elgruppe i den her også. Så hvis man hellere vil have det der elgruppe, som mange gerne vil have, hvor man kan få lov til at smide benene op. Det var det, jeg viste jer før, hvor man kunne sidde over i hjørnet. Så man får det hele på den her måde. Jeg synes, det er mega fedt, at den kan det hele. Lys, det er altså noget af det, Knaus de er gode til. Prøv lige at se alt det indirekte belysning, der ligger hele vejen rundt, og masser af belysning nedenunder skabene. Altså det gør bare, at det er rigtig hyggeligt at være herinde. Sådan en dag som i dag, hvor det er en lille smule overskyet, jamen så igen det her panoramavindue ind over førerhuset, synes jeg er rigtig lækkert. Stor tagluge ned over sidegruppen. Dengang jeg var i Tyskland, der kunne man også bestille den med den helt lange tagluge yderligere. Det har vi ikke gjort, vi har taget den hjem med i den her model. Hvis man gerne vil have det i den, så er det noget, man godt kan få sat i eftermonteret, fordi der er nogen, der tænker, at det her det er rigeligt, vi skal ikke have mere. Men man kan få en lang tagluge hen over køkkenet, som hvis det var min, så kunne jeg godt finde på at sætte det kryds. Bordløsningen her i Crafteren, det er altså også rigtig fedt. I kan prøve at se
De har gjort det og lavet et skråbord her, og det betyder, at det er let at komme ud og ind af førerhuset. Og det hjælper jo altså igen på de her sæder ved, at når det er crafteren, det er presset godt ud til siden. Og det er altså noget, der gør en stor forskel. Når man skal igennem camperen, så det her plane gulv, det gør jo, at man ikke skal op og ned. Det er altså også lækkert herinde nu, når de har sat så meget, eller lagt så meget vægt på opholdsafdelingen. Og hvis man tænker, jeg vidste det før, det der med at vende bordet rundt, nu skal jeg prøve at vise jer, hvad det gør af forskel. Altså når jeg vender bordet rundt på den her måde nu, sådan her, så kan I se nu her, nu har jeg så meget besværligt ved at komme rundt. Og når jeg så vender stolene rundt en gang til, sådan, og siger, at man vil sidde og spise hen, jamen nu sidder jeg jo, skal man sige, helt perfekt med en rigtig fint bord her. Og så over modsat herover, hvis jeg hopper herover, hopper jeg lige over i sædegruppen herover. Det er jo nu får det her hjørne lige pludselig en ny betydning. For den, der skal sidde herinde i hakket, jamen så sidder man også igen perfekt her, når man skal sidde og spise. Og hvis man tænker, nu har vi bordet til at stå på den, og nu kan jeg slet ikke komme frem og tilbage, jamen så har de lavet sådan en løsning her, hvor man lige kan klappe det ned, og så kan man få noget plads, hvor man lige kan komme forbi. Nu sagde jeg, at gulvet var helt fladt. Det passer ikke helt. Der er et lille trin herinde. Det var lige her for at hæve den op, så man kunne få den her garage ind under. Det er ikke meget, og det er et minitrin. En af de fede ting ved at få elgruppen, det er, at man får det her vinkelkøkken. Og det betyder, det er, at når jeg står i køkkenet, jamen så er der masser af plads til at komme bag om mig. Og det betyder også, at man får noget ekstra afsætningsplads. Så der er masser af afsætningsplads her, og så er de 3 gaslus, som er fordelt rigtig, rigtig fint. Der er også masser af skabsplads i køkkenet. I kan prøve at se det her store skab, hvor man har noget afsætningsplads her. Den går selvfølgelig ikke hele vejen ind, fordi det er der, hvor gaskassen den var. Og her har vi en rigtig stor udtræksskuffe, og Knaus de kan køre dem helt ud. Og nedenunder, stor udtræksskuffe igen, den kan blive kørt helt ud. Så lige hernede i bunden, jeg tror det er fordi, der er en julekasse herinde nede, der er der ikke meget plads, men man har stadigvæk noget plads. Det var lige her i den her afdeling, hvor jeg tænkte på, at man måske skulle have sig en ekstra tagdue. Enten en magen til den anden, altså en stor en her, hvor man kan få noget luft og noget lys ud, eller den her lange tagdue, som jeg viste i den film nede fra Tyskland af, hvor jeg viste den samme camper. Men der er nogen, der tænker, ved du hvad, det går ud over isoleringen, jeg har det fint, fordi der er så meget indirekte belysning ind. Jamen, så skal man bare lade være. Køleskabet, det er det her Slimline fra Tedford. Et køleskab, der køler ekstremt godt, og synes jeg har en super størrelse til en camper. Og de her elendige låger, hvor at man ikke kan have mælk, men det er en af dem, jeg har nævnt så tit. Jeg håber snart det kommer, men det er rigtig, rigtig fint og en god størrelse. Når man kommer ind og skal hænge sine jakker, jamen igen, der er tænkt på det. Altså man hænger lige jakkerne her indenfor, og der er stadigvæk plads, så man sagtens skal have dem til at hænge. Sengen, den er genial. Det er sådan en langsgående fransk seng. Ulempen ved fransk seng, og det er jo det, de snakker betegnelsen på det, det er, at de har skåret noget af fodenden hernede. Og det kan godt være træls, hvis man er lidt langbenet og ikke ligger helt roligt. Så når man ligger på som den yderste herude, så kan I godt se, nu overdriver jeg helt sikkert, men I kan se her, så kan man jo ligge med foden herude. Og det er der Knaus, de har lavet et super løsning. Fordi I kan prøve at se her, at vi kan gøre det her på den her måde, at så kan man lige klappe den her ud. Og på den her måde, så får man lige pludselig en stor seng. Nu kaldte jeg det en stor seng. Det er også en stor seng, men det jeg mente, det var, at den ikke snuppede fodenden. Altså at man har fuld bredde i madrassen hele vejen igennem. Og det gør virkelig en forskel. Hvis man tænker, når man skal lægge sig til at sove, hvor skal jeg gøre af min telefon? Jamen så er der lavet en lille hylde her, hvor man lige kan lægge telefonen op. Og der er USB-stik, og der er 230 volt stik. Det har jeg faktisk ikke vist jer. Der er ekstremt mange 230 volt stik rundt i hele camperen. Noget, der ikke er så godt, det er det USB-stik, som vi har sat et lille kryds, at de skulle sætte på. Det er et USB-A-stik. Jeg tænker, vi er kommet videre. Næsten alle stik i efterhånden i dag, det skal være USB-C. Så var det min camper, så blev det lige skiftet ud. Det er ikke særlig svært, fordi kablerne er trukket, og vi skal bare lige skifte om til en anden model. Nu nævnte jeg de her sights vinduer udenfor. Dem her ligger plan ind til bilen. Indenfor er det altså også rigtig lækkert, fordi der får du de her Rémy-gardiner. Og det, der er fedt, det er, at du får mørklægningen nedefra på den her måde, så man kan få noget privatliv. Så når jeg ligger her, jamen folk, der går udenfor, de kan kigge ind, men ja, de kan egentlig kun se loftet. Og når jeg så åbner vinduet og siger, nu vil jeg gerne have luft ind, jamen så kan jeg køre myggenetten ned, og så er jeg helt sikker på ikke at få nogle insekter ind. Og hvis jeg tænker, jeg skal have noget gennemtræk, jamen så ligger taglugen lige her ovenover. Og den er altså rigtig let at åbne. Man trækker bare lige ned på den her måde og kører den op, og så kommer der masser af luft og lys ned. Var det min camper, og jeg skulle ud og køre med den, og for eksempel til Italien, Spanien,
nogle af de varme lande, jamen så vil jeg overveje at skifte den her ud til det, der hedder en Max-fan, altså den her superventilator. Den kan ikke køle, men sammen med et vindue så tæt på, så kan den virkelig lave noget gennemtræk, og så får man masser af luft ned, og den sænker faktisk også temperaturen. Et rigtig stort klædeskab, hvor man kan have både tøj og der er hylder i, det er virkelig fedt her. Og herover har vi så et badeværelsesmøbel. Her kan man stå og gøre sig klar og børste tænder og det hele. Og heroppe har vi et ekstra lille skab, man kan komme ind og have nogle ting. Og nedenunder er der hylder hele vejen ned. Og igen et ekstra skab hernede med hylder i. Altså det er ikke helt dårligt, men der hvor det bliver rigtig fedt, det er når vi kommer herind. Rigtig fedt, det er, at de har lavet det med en skydedør, så man lige gør sådan her, og så kommer man ind. Her har vi så toilettet, og altså, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er rigtig, rigtig fint med plads herinde på toilettet. Og der er en tagluge, og der er sådan, at man kan hænge sit vasketøj herinde, hvis det skal tørre. Og der er jo en god brusebund til, at det kan rende ud. Og skal man lave det om til en bruskabine, så får man altså en virkelig, virkelig fin bruskabine. Jeg kan lige gøre sådan her, og så vipper jeg bare rundt på den her måde. Sådan. Og nu er vi klar til at bruse. Bruseren den er her, og der er der altså virkelig, virkelig noget plads. Så er man en halv gang større end mig, så kan man stadigvæk være herinde. Varmen, der er standard, det er den, der hedder Truma Kombi, og den er altså meget let. Det er bare at trykke på den, og så skrue op for varmen. Der er ikke så meget i det. Og tjeksystemet, det er det, jeg er ret vild med ved Knaus, fordi det gør det ikke så kompliceret. Man trykker på en knap, og så kan man både se spildevand og strøm på bilen. Man kan se det hele. Der skal man ikke i gang med en masse forskellige ting. Hvis man har nogle ting, man ikke skal til alt for mange gange, jamen så er der masser af plads hernede under sidegruppen. I skal være opmærksom på, at det her det er en 2-persons camper. Altså man kan ikke have ekstra kørende gæster. Man kan godt få det med nogle fold-up sæder og noget, hvor man kan bygge det om. Jeg har prøvet at se det. Det kommer til at se en lille smule Storm-P-agtigt ud, og det vejer rigtig meget. Så der skal man altså have et stort kørekort, og man skal bruge det rigtig meget. Hvis man tænker, at det passer fint for os, fordi vi er som regel 2, og vi har nogle gange nogle gæster på besøg, jamen så er den super fed. Men hvis man skal have 4 personer med på ferie, så er det ikke den rigtige camper. Nu nævnte jeg, dengang vi var ude at køre, at luftundervognen gjorde os det rigtig godt i forhold til køreegenskaber. Men når man kommer ind på nogle af de her stellpladser, hvor det er lidt ujævnt, jamen så kan du justere undervognen både til den ene side og den anden side, op og ned, så man ikke behøver at køre op på kiler, medmindre der er stor niveauforskel. Det er altså en af de ekstra gode ting ved luftundervognen. Jeg synes, bilen det er en ekstrem køremaskine, og jeg synes, når man kommer ind i den her opholdsstue, eller det der, man føler, man kommer ind i et hjem, så hvis man tænker, at jeg kan godt få det til at fungere, at vi kun er 2 afsted, jamen så synes jeg, man får det lækreste autocamper, og man bliver overrasket, når man kommer ind i den og mærker pladsfornemmelsen. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, jamen så husk lige at gå ned og abonnere på min kanal. Og hvis I lige trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en video op. Tusind tak, fordi I kiggede med.